sågar også flere strækker. Men i dag skal vi lige have en lille opvisning med sådan en god gammel Scania. Ja, om lidt. Så lidt senere på programmet bare skal vi se en felt, der lige kan punktere sig selv, og så lige lagt sig selv igen. Det er så meget sagt, men det er muligt at variere dæktrykket fra kabinen af. Det skal vi lige se en lille demonstration af. Men lige nu, der er ved at blive flyttet om på vægten på slæden. Og ja, den siger fint. Ja, man sætter simpelthen over til bræt til. This one's